forskellige ting, men, ja, men som udøvende kunstner, så er vi bare nødt til at sige, at jeg er kvinde, og jeg har en vis alder, og det er desværre, vi tror, vi er kommet frem til noget ligestilling, og vi er i 2023, vi er stadig i 1956 på så mange punkter. Så den behøver ikke engang være længere end det. Så jeg har heldigvis så mange andre ting, jeg kan trække på. Og i stedet for at sætte mig ned og græde over, at jeg ikke bliver spillet på radioerne, fordi at jeg er kvinde, jeg laver musik i mit tempo, som ikke er optempo, og det er de unge vil have, og så videre, og det er nogle måske lidt nissede, når vi nu er i julestemning, mænd, der sidder på de poster, som bestemmer, hvad der skal spilles i radioerne. Den kamp gider jeg slet ikke tage. I don't need to, fordi jeg har så meget andet, jeg kan trække på. Så i stedet for at sætte mig ned og græde snot over det, så tager jeg bare fat i alt det andet, som jeg også laver. Jo, men det har jo været 100 år. Der har jo været lang tid. Jo. Jeg har jo været der før jeg fik børn, så det er jo en scene jeg har været på i 15 år efterhånden, ikke? Musicalscenen, ja. Så havde jeg lige nogle år, hvor det var at jeg var et sted, hvor at jeg var for gammel til at spille den unge og for ung til at spille den gamle. Og nu er jeg tilbage, fordi nu har jeg fået en anden alder, og nu kan jeg spille mor til de unge. og det nyder, jeg synes det er super fedt. Altså det passer jo. Din stemme i forbindelse med jeg elsker det. Ja. Fuldstændig. Og jeg elsker det, fordi at det gør mig til en bedre kunstner. Det gør mig til en bedre sangerinde at blive proppet ned i nogle andre kasser, end jeg ville proppe mig selv ned i normalt. Fordi det gør jo, at jeg er nødt til at udvikle på min stemme og min lyd og prøve forskellige ting af, som jeg måske ikke, som jeg nok ikke ville have kastet mig ud i, var det ikke fordi at jeg blev hyret til at lave en bestemt musical. Så det elsker jeg, fordi det gør mig til en bedre kunstner. Super. Tusind tak. Se også.